andre spøgelser. Du må godt gå helt hen foran det næste spøgelse og stille dig tæt på. Tæt på. Tæt på. Du må godt begynde at snakke med spøgelset. Og du må godt tage tøjet af spøgelset. Den har haft næsen på. Der var nogen, der rørte mig. Stiller dig på siden af spøgelset og kigger mod det andet spøgelse. Du går helt hen mod det andet spøgelse. Du går helt hen foran det andet spøgelse. Tæt på. Og du begynder at snakke med det andet spøgelse. Ja, du må godt indmaskere det andet spøgelse og tage tøjet af. Jeg kan høre, at han rører ved det. Vi kan høre dig. Hvad så er de? De var da venlige. De har jeg lige skide bag. Kom på. Det er slut. Det er slut. Det er slut. Det er okay. Ja, det er fint. Det er okay. Så er det. Ja. Det må være nu. Det er det, der siger til mig. Ja. Det kan du fandme ikke være bekendt. Så kan du tage snor på ham. Og vi bevæger os herover. Det må du meget gerne gøre. Hun havde fået en tid. Ja, hun har fået. Det er godt nok skægt. De er med højt, den så dårligt. Ja. Skal jeg tage førvand med til, Ulla? Hvad siger du? Skal jeg tage førvand med til? Ja. Ja tak, det var rigtig flot lejet. Du må godt tage snor på ham. Det synes jeg også. Ja, jeg vil godt det sammen.
Ja tak, det var fantastisk. Den af dig kan man godt få lov til at pille og rode og rave ved ham. Og han vil også godt lege, selvom han ikke vil gå med den her fremmede person. Og han leger hurtigt og griber fat i kluden med hele munden, hugger faktisk til den. Ja, ja. Ja, ja. Og i den der trækkeleg, der rusker han og trækker jo også. Som han sikkert har lært til sin træning. Det er ikke, hvor han skulle ud. Ja, Altså det selv. Ja, der starter han ikke. Han ser kluden, men det, han er måske for lyde, det kan man ikke vide. Første gang starter han ikke, anden gang der starter han sådan og går lige hen og ser, hvor han kommer fra. Og så... Nå, okay, det er det, han tror. Det er en tot, han er på vej over til. Okay, jo. Så skal vi stå stille i 3 minutter. Det, han går lidt rundt hele tiden. Der falder ikke sådan rigtig ro på ham. Lige det. Det er egentlig ro, det der. Nå, det er egentlig ro, okay. Meget roligt. For det så går vi over til kædenvagten, som han jo faktisk farer hen imod, da den ryger op. Og jo også kommer hen til rimelig hurtigt, da du står tæt på den. Og ingen undvigelsesvinduer bagefter, for han er ikke skide bange for den. Og det er han heller ikke for skræmmende. Det tager han jo også bare med det samme. Kommer vi over til 2 laner, der går en tur i skov. Dem kan han altså bare ikke lide. Og han er faktisk ude og flygte væk fra dem i linjen, strak linje, inden de kommer særligt tæt på. Og gør. Men kommer dog hen til dem til sidst, når de er demaskeret. Det ene og det andet, det tager han så, mens de snakker sammen. Men er jo fuldstændig færdig med det, når først de får det der lyde af. Og skuddet her, vi tror på, at han kan høre, men man kan da ikke se, at der bliver skudt noget skarpt her. Det er det, vi har. Tillykke med det. Ja. Det er det, vi ser på Lille Anke i dag. Skønt.